Velkommen til Frivers Verden. Ja, i dag skal vi sylte blommer. Det er opalblommer. Det er de første blommer, der kommer her i begyndelsen af august. Og de er jo som sagt været i fryseren. Og det her, det er bare for at vise, hvor nemt det egentlig er at sylte. Man skal ikke være bange for at kaste sig ud. Mange er bange for at synes, det er alt for besværligt. Men det er lettere, end du tror. Så se nu bare komme i gang. Prøv nu lige at se de her små lækre krabater, der ligger her i min gryde og simrer. Det er 4 kilo blommer, jeg som endt har taget op af fryseren. Det er syder og bobler, og det er jo en pragtfuld farve, at det har her. Jeg har kommet 2 glas, det er cirka, ja, der er 2,5 dl i glas, det er cirka 500 gram sukker, til små 4 kilo, og det er faktisk rigeligt, fordi blommerne bliver plukket lige når de er modne nok. Og så har jeg kommet 2 teskefulde vaniljepulver ned i jævningen med lidt sukker, sådan så det er lige nemt at få jævnet. Ja, nu bliver der jævnet, og det kører derudad. Jeg synes, det er så smart, at man kan lave et tjek på, om syltetøjet har fået nok ved at komme sådan en prøve op på en kold tallerken. Fordi hvis det størkner, så har du fået nok, og hvis det ikke stopper og bliver ved med at løbe, så er det færdigt. Og se, det ser ud som om, at det virker det her. Vores syltetøj er færdigt. Det blev faktisk til 14 glas. Det var helt vidunderligt. 14 glas er de bedste opalblommer, man overhovedet kan få. Så gå nu bare i gang. Det er ikke så svært, som du tror. God fornøjelse.